Kom lige se her. Ej, vi skal lige have den igen. Så skal vi lige have backflip. Jeg tror, de kommer om lidt, jo. Jeg vil også lige have en sidste gang. Er det lige til bordbold for handen? Ja, det er bare forgassen, der skal jo fra. Åh! Okay, den eksploderer lige om lidt. Det er et billede af det der. Det er aldrig set. Væk! Bang! Kast et eller andet på den. Den er jo ikke punkteret. Nej, hvem hvis du rammer? Ej, hallo. Lad være med at ramme cyklen. Jamen, Hvad tror du, der sker med den her pind, når den rammer? Det eksploderer. Hvem til at lukke luften af? Ja, det kan du. Du har briller på, hvis jeg holder dig. Du har briller på. hvad tager mig? Vent til de andre kommer ned. Skal jeg vente? Nej, bare kom. Kom nu for helvede, mand. Jeg er skide bokset. Nej, det er helt nej, for der er ikke... Det er helt slået rundt om navn. Ja. Vi bliver nødt til at punktere den. Nå, det er fordi, det vikler rundt om. Mand. Det der brag, mand. Jeg synes, det er så godt ud på film, vil jeg lige sige. Så røg vi af boble der. Hvor er pilten af? Kan man ikke det? Nej, den gør mindre nu. Ja, det gør den. Det er da ingen punkteret af. Bang! Nej, det kan I se, dreng. Det er derfor, I skal køre lag til China. Hvis du kører tubeless. Den kan snurre sig en lille gang. Jeg tror altså, den er punkteret, fordi den ligger altså helt snor rundt om. Ja, jeg tror også, den er punkteret. Jeg sætter den i igen. Prøv lige at se igennem quickly. Pas så på, at det ikke eksploderer lige om et fjæs. Det lort er bare snor rundt. Det kan godt være, du er heldig, at den her. Ordentlige patter, hva'? Og kæft, det brag.